Tak. Maren er allerede gået i gang med den næste. Og det er også en dejlig melodi, som man kan bruge lang tid på. Den handler nemlig om at sidde inde i et gammelt Bornholmur og lytte til alle tandhjulene, der tikker og gør ved og rumsterer. Og mens man sidder og lytter til hele urværket, så går tiden fuldstændig umærkeligt. Det er det, den handler om. Den hedder Den Gamle Bornholmer. Thank you.